Hvad synes du om kødet? Så vi prøver at skære den der. Vi skærer vores backup-bøf over, og Den er sådan rimelig ro. det er en stor klump tatar med stegeskov, vi har fået lavet. Vi knalder den på igen. Jeg lader være nu. Jeg tænker, måske en lille smule mere farve, jeg tør. Altså, jeg vil gerne have en brun, du ved, den der mørk brune farve. Det er det, der gør en lille smule forskel med det sødme nede under kødet. Smager god. Den skal i hvert fald ikke have mere syre. Nej. Spændende. Den forsvinder bare sindssygt hurtigt. Ja, du skal lige give den noget grønkarsen af. Ja, det synes jeg egentlig er en god idé. Okay, nu tror jeg, at den er der. Hvad? Det er sgu lidt bekymret for dig. Du skal stoppe med at bekymre dig alt for meget. Jamen, det skal jeg. Du kan ikke gøre det om. Nej, vi har ikke mere kød. Den kommer ud nu her. Bare lige pas på, det kommer varmt. Ja. Bare stille den der. Det er perfekt. Så kan den bare hvile. Skal vi ikke tage den lille af herovre nu? Spidskorten er blevet god. Ja, den har sådan blevet lidt blød i siderne, men jeg synes stadigvæk, den har noget konsistens i midten. Absolut, der er stadigvæk en god konsistens i den, når man rører den. Ja. Jeg synes, vi her begynder der lige noget. Jeg er også bare sygt bange for at give den for meget. Vores bøf har en rigtig god stegskorp, og så bliver jeg faktisk nødt til at give den mere i forhold til farven uden på bøffen. Hvis den lige fik en hurtig tur med det hønsefang der. Ja. Bare rundt om. Ja. Det er dig, der siger, hvordan den er stegt. Det kan jeg æde på det, man kan love dig. Fandme ikke min bøf, den der. Den er stegt. Som den skal. Man burde opfinde sådan nogle røntgenbriller til kød. Kødbriller. Ja, kødbriller. Kødbriller, Så vi kunne se, at det bare er smukt indeni. Ja. Det er de sidste 5 minutter. Ja, tak. Og vi skal lige anrette snart. Altså, er det sådan noget der, og så bare bøffen der i midten? Er vi glade ved den? Jeg tror, den er meget rød. Skal vi give den med? Du bestemmer Emil. Den er stadig blød. Ja. Vi skal i hvert Jeg giver den lidt mere. Tilbage på sanden. Intervalstegning. Ja. Tredje gang lykkens gang. Det bliver eddermame, altså, det er mandemand. Det er det. Bøf, det er ikke pænt at anrette. Og jeg tror, det er det, der menes med, at det er en manderet. Ja. It's ugly. Det er pissegodt. Ja. Det er sådan en mand, der bare smidt det på, og så Der er bare ikke- moonwalk ud. Ja, Altså. der er ikke noget fint over det. Tror vi ikke på det? Vi har jo sat brød. Den må have fået varme indvendigt nu. Ja. Kæft, det bliver stille bønt inden. Jeg er glad for, at den har fået for lidt. Jeg har ikke fået for meget, skal vi ikke sige det sådan? Ja, må jeg lige smage. Jeg synes, at sovsen smager godt, men farven og konsistensen, det er altså lidt sådan noget tapetklister. Ja. Ja. Og jeg kan slet ikke finde ud af, hvad der skal i for at redde den. Put en skvis føde i. Prøv det. Det kan være, at den sådan gør lidt mere sådan... Skal vi lægge dem sådan her? Sådan af? Det ser egentlig okay ud, det her, synes jeg. Det vil jeg være finansielt spise. Det er de sidste 2 minutter, jeg har taget hold på. Vi skal også lige huske, at vi skal hælde den op. Altså, det er decision time med den der, Nana. Den smager rigtig fint. Den smager fint, ikke? Den er bare lidt grim. Den, ja. Vi lægger den helt på. Sådan der. Yes, lige lidt mere. Stop. Ikke mere så. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Træd ud af jeres køkkener. Lige måde. Det er det mest bastante, jeg har så ud, tror jeg. Nu er vi rigtig spændte på, hvad I har fået ud af de her råvarer. De er ikke de nemmeste nødvendigvis at arbejde med. Og Nina og Nana, vi starter med jeres. Hvad har I lavet først? Vi har lavet smørdej med spidskål med kabersmør og en bøf. Hvordan er den stegt? Medium. Jeg er så bange for, at de åbner vores bøf, og så siger de, hvad fanden har I lavet? Ja. Skam jer. Ja. God. Shame. Ja. Jeg kan se, at den er lysrød. Den er fucking lysrød indeni. Det er så fedt. Nina og Nana, det I har valgt her, det er faktisk meget, meget klassisk og
vælge, når man laver stegblokskød, kan man sige. Det her med spidskål og kapers og smør, det er sådan en træenighed, der fungerer rigtig godt. Kan det være andet end træenighed? Jeres måde at gøre det på, den virker. Der er masser af salt til stede, der er syre, der er fedme. Jeres garnityr, den herovre, den virker fuldstændig som den skal. Jeg havde valgt at stege bøffen mindre. Vi ved det godt. Den skulle nok lige have haft et minut mindre. Ja. Ja. Den er flot stegt af og alt sådan noget, men fået lidt for meget varme. Ja, tak. Nina og Anna, bøffen her, jeg kan godt lide, at de faktisk tager et lidt specielt valg, nemlig at skære den tyndere. Fandme klart. At de lader den være hel, og den får lov til at hvile. Det gør, at kødet stadigvæk er saftspændt. I har gjort nogle rigtig kløgtige valg. Tak for maden. Tak. Der er lidt ro på nu, ikke? Ja. Der er lidt ro på. Altså, det var bedre end forventet. Helt sikkert. Tjelle og Emil, hvad har I lavet til os? Vi har lavet stikbøf med spidskål, friteret kapers og en sauce. Og hvordan er kødet stegt, Emil? Det skulle gerne være rødt. Det er rødt. Jeg er mega spændt på den bøf. Ja, jeg glæder mig meget til at se, når de får skåret bøffen over, om den har den rødlige farve, vi gerne vil have. Og om den har fået temperatur i. Ja. Tjelle og Emil, lad os lige starte med kødet. Jeg vil sige, rare det er det ikke. Det er mere til den nærmest medium side. Måske kunne man snige sig til at sige, at det var medium rare, hvis man var flink. Jeg fatter ikke en meter. Han må være farveblind. Jeres sovs, den bliver nødt til at sige, virker jo i bedste fald som sådan en form for smørelse. Overhovedet at prøve at definere, hvad den smager af, det er fuldstændig umuligt. Det er sjovt. Ja. Men vi snakker om smagen, var egentlig det, der spillede med den her sauce. Sjelle og Emil, man kan se det her flotte stykke kød, og så laver I en terning. Det, der sker, når I giver et stykke kød 6 sider, og I står og steger den på alle sider, så er det klart, at det er jo det, man prøver på i kød, og passe på med at få det første stykke gråt. Men hver I skal stege fra så mange sider, så går det lynhurtigt, og jeg synes endda, at Kasper han er sød ved at sige medium rare, fordi den her, den er kun lige medium. Og det er lidt synd, når man har med så flot kød at gøre. Men det var et sæt. Ja. Men Det ved ikke på. Jeg mangler noget syre i retten. Jeg mangler også noget salt. Jeg mangler noget mere akkuratesse. Jeg ved, I kan mere end det, der står her. Nu skal vi begynde at løfte det hele, ikke? Og det ved jeg, I kan. Tak for maden. Jeg tror ikke, det er os, der går videre. Nej. Blot hold, hvad har I lavet til os? Vi lavede den her bøf med løgkompot, spidskål og en brun smør med kapers. Jeg tror virkelig, vi har en god ret, så jeg glæder mig til, at de skal smage det. Det er en god følelse. Natalia og Morten, jeg vil lige starte med at spørge, er I tilfreds med stegningen på den? Jeg synes, den blev derhen af på... Hvor jeg gerne vil have den. Ja. Den her slags bøffer, synes jeg faktisk også skal steges til den meget røde side. Det er den måde, man får mest smag ud af kødet på. Noget, jeg godt kunne tænke mig, I havde gjort til allersidst her på jeres ret, det var lige givet noget groft salt henover. Enten det, eller nogle af jeres kapers henover, men der mangler noget salt til lige sådan at bygge under det. For ellers så synes jeg faktisk, det er stegt flot. Og så synes jeg, at jeres løgkompot, den smager rigtig, rigtig godt. Den giver en god fylde til retten. Det er vi glade for. Ja, det var godt, at du fik den prøvet igennem. Jeg havde sat sig og sagt, jeg skærer det ikke ud. Det er magert kød. Når I skærer det ud i tynde skiver, det får ikke lov til at ligesom ligge lige og beholde saften ligesom. Jeg synes, det er nogle gode smage, der er på jeres spidskål. En lille bitte smule for meget tilberedning. Tak for det. Tak for maden. Sikkert en konkurrence. I har valgt vidt forskellige løsninger. Det hold, der har gjort det bedst, og dermed videre til dagens sidste konkurrence. Jeg tror på, at vi har en rigtig god chance for at vinde. Det vil være så sindssygt at komme videre. Og så lige kæmpe lidt om de der flotte, sorte forklæder. Det er rødt hold. Det er skide ærgerligt. Det betyder altså, at I 4, I skal i kamp igen i morgen, eller i overmorgen, hvor I igen har chancen for at kvalificere jer til torsdag. Vi fik testet, om kødterning var en ting, og det var det ikke.